Hansen. Og de bliver budt indenfor. Der er lidt bidende koldt udenfor, men nu bliver de budt indenfor i den nedre foyer. Og her står DR's pigekor og tager imod. Og her ankommer regentparret, hendes majestæt, dronning Margrethe den anden, og hans kongelige højhed, prinsgemal prins Henrik. De ankommer i store krone og modtages også af bestyrelsesformand Michael Christiansen, Danmarks Radio, og generaldirektør Kenneth Plommer. Og så er både kronprinsparet og regentparet i huset, og nu er de nedenunder i studie 4, hvor de skal til koncert. Publikum. DR's korskole består af 180 børn og unge, fordelt på i alt fire kor, pigekor, juniorkor, og så de to yngste kor her, nemlig børnekor og spirekor, hvor de yngste er 6 år gamle. Og de bliver dirigeret og leget med af Susanne Vendt, der står her. Koncerthuset er jo for alle danskere, og derfor denne Danmarkskanon til at indlede denne her lille koncert hernede i det røde studie 4. Og faktisk så skrev vores nationaldigter H.C. Andersen for allerede over 100 år siden, skrev han en sang, som måske var beregnet til denne her lejlighed. Den kommer her.